Antistofferne fra kalvens første måltid, råmælken, er nøglen til en højere mælkeydelse. Hos alle mælkeproducenter er der fortsat et stort, uudnyttet potentiale. Ny forskning viser, at jo flere antistoffer en kalv optager gennem sit første måltid, jo mere mælk vil den producere som ko. Antistofferne, som findes i råmælken, optages i blodbanen og danner grundlaget for kalvens første immunforsvar og er dermed afgørende for dyrets sundhed og trivsel gennem hele livet. Sikres det, at kalven optager en stor mængde antistoffer, betaler den tilbage med en markant højere mælkeydelse i sit voksne liv. Med Coloquick har vi udviklet en metode, som vil øge mælkeproduktionen i enhver besætning, uanset nuværende niveau. Lad os se, hvorfor. Der er fire faktorer, som tilsammen afgør, hvor stor en mængde antistoffer kalven optager. Mængde, kvalitet, temperatur og tid. Den første forudsætning for, at kalven kan optage en stor mængde antistoffer, er naturligvis, at der er råmælk til rådighed. Kalven skal have så meget som muligt, og kalve af stor race kan rumme ca. 4 liter. Dernæst er det en forudsætning, at råmælken har et højt indhold af antistoffer. Temperaturen på råmælken skal være så tæt på kropstemperatur som muligt og aldrig over. For optimal optagelse af antistofferne skal kalven have råmælken hurtigst muligt efter fødslen. Allerede efter få timer virker antistofferne stort set kun lokalt i tarmen. Når kalven får råmælken, bevæger mælken sig først via spiserøret ned i vommen, derpå videre til løben, for til sidst at ende i tyndtarmen. Antistofferne optages i tarmen ved en kombination af receptorer og åbninger i tarmvæggen, såkaldt aktiv og passiv transport. Tarmens evne til at optage antistofferne falder drastisk i de første timer efter fødslen, da åbningerne lukkes. Når antistofferne først er i blodbanen, isolerer og opløser de skadelige bakterier. Så for at sikre kalven flest mulige antistoffer, skal disse fire faktorer optimeres. I enhver besætning er der stor spredning i råmælkens kvalitet. Faktisk forholder det sig sådan, at en stor andel af råmælken næsten ingen antistoffer indeholder. Tildeler man råmælken direkte fra moder til kalv, uden at tage hensyn til kvaliteten, vil mængden af antistoffer, som kalven optager, altså være helt tilfældig og få stor indflydelse på dyrets mælkeproduktion resten af livet. Coloquick løser problemet. Systemet er baseret på konsekvent anvendelse af nedfrosset råmælk, som landmanden har udvalgt ved hjælp af en hurtig og enkel kvalitetsmåling. Den bedste halvdel af råmælken fyldes på Coloquick-kassetter af 4 liter, som fryses ned i råmælksbanken. På den måde sikrer vi, at der altid er den rette mængde råmælk af den højst mulige kvalitet til rådighed. Når en kalv bliver født, sikrer vi ved brug af det unikke Coloquick-vandbad, at en portion råmælk kan opvarmes til den korrekte temperatur på kun 20 minutter og stadig bevare de vigtige antistoffer. På denne måde sørger vi for, at alle kalve får en optimal optagelse af antistoffer. Coloquick gør det muligt at give alle kalve en perfekt start på livet.